Vi vil vise, at arealfunktionen er differentiabel. Det vil altså sige, at a af x er, at den afledte funktion af a af x er lige med f af x. Godt. Vi starter med at opskrive sekanthandlingen. Ja. Og den lyder, at a af x0 plus h minus a af x0 divideret med h. Så omskriver vi. Og der starter vi med at betragte tælleren, hvor vi kan se, at a af x0 er arealet under grafen, når a går mod x0, og a af x0 plus h er arealet under grafen, når a går mod x0 plus h. Det betyder så, at det samlede udtryk betyder, at arealet under grafen, når x0 går mod x0 plus h. Okay. I det f er ukendt, betyder det, at vi ikke kan lave nogen direkte omskrivning, men er nødt til at lave en vurdering af størrelsen af arealet. Og vi starter med at kigge på det lille rektangel, hvor a er større end arealet af den. Den her bredde er h, og højden er f af x0. Så betyder det, at arealet af den lille trekant er lige med f af x0 gange h. Arealet af den store trekant vil da være f af x0 gange h. Undskyld, plus h. Resultatet af det her er så, at a af x0 plus h minus a af x0. Det her er en dobbelt ulighed. Det vil sige, at vi kan skrive det sådan her. F af x0 gange h er mindre end eller lige med a af x0 plus h minus a af x0 mindre end eller lige med f af x0 plus h gange h. Okay. Vi skal jo så omskrive det til noget, vi kan regne videre med. Det vil sige, at vi kan forkorte det ved at dividere det hele med h. Yes. Godt. Og da vi gør det, så fjerner vi jo så de her. De h'er, der er ganget på. Ja, godt. Så tager vi det tredje trin. Og her der går vi så, lader vi h gå mod 0. Da f er kontinuert, hvilket betyder, at f af x0 plus h vil nærme sig f af x0, når h går mod 0. Så bruger vi igen dobbeltuligheden, som altså hedder f af x0 er større end eller lige med a af x0 plus h minus a af x0 divideret med h, som så er mindre end eller lige med f af x0 plus h. Når h går mod 0, vil tallet til venstre blive stående der. Men tallet til højre vil nærme sig f af x0. Det vil sige, at der kommer til at stå a af x0 plus h minus a af x0 divideret med h går mod f af x0. Og konklusionen er, at a af x er differentiabel i x0 med
differenskvotienten, hvilket betyder, at mærke af x0 er lig med f af x0. Og i det, at x0 var et helt tilfældigt tal, så gælder det altså for alle x, og vi har herved bevist sætningen.